Ad. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Du vil ikke bare påstå, at alle de her ting er mine. We've had no reports of violence. Jo. Åh, shit. Jeg har vist taget for mange ting med. Tager du EMP'en? Hvorfor har du to lightere? Så tager jeg termostaten. EMP? Det er den der. Er det ikke en EMF? Det er også lige meget. Og kamera? USA. Hvad er det, vi skal? Elizabeth Anderson hedder den. Ja. Huh. Vente goes from hunting with a crucifix. Nå, lad os komme afsted. Jeg kommer ind, så spammer jeg bare hendes navn. Jamen prøv det. Elizabeth Anderson. Kommer der ikke? Jeg er på vej. Fuck, jeg blev spooket af den der hånd. Okay, vi skal finde et sted at lægge alle vores ting hen. Jamen, vi skal jo finde ud af, hvor spøgelse er. Jamen, vi kan lige godt tage tingene ind. Har du den der EMF der? Ja. Der er ingenting her. Nope. Jeg tror ikke, der er noget endnu. Jeg kan godt lige ud og handle nogle ting i bilen. Ad. Okay, for at mærke det. Hørte du det? Nej, hvad var det? Der var sådan en klanken. Hvad? Hvilket rum er du i? Jeg ved ikke, garagen. Okay. Det virker til, at det... Altså, det er omkring de der 13 grader ude i garagen. Der er også 13 grader inde i køkkenet. Har du været i kælderen? Nej, ikke noget. Skal vi tjekke den sammen? Lad os prøve at gå ned af. Det er i hvert fald koldt hernede. Ja. Der! Her! Ja. Jeg går op og henter jer med den. Nej, ikke den. Den anden. Den der, du vil snakke. Og crucifixen skal jeg nok også have med, skal jeg. Om jeg kommer også lige med op. Så tager jeg lige noget... Jeg tager lige den der til at se hænder med. Men du må nok hellere få den der smudge med og crucifix. Der er meget aktivitet. Prøv at se der.
hvor meget aktivitet der var. Ja, det var... Det er ikke så ringe dag. Jeg tager lige kameraet med op, så sætter vi det op, så kan vi se, om der er en... en ord eller noget. Jeg har ikke lige noget lys med, rigtigt. Okay, men det har jeg. Du skal bare ikke sige hendes navn. Nej. Og lige prøv at lyse herovre, ikke? Sådan her. Skal vi tage en lys hernede, tror du? Ja, det kan vi godt. Vi skal ikke tænde for meget lys, så så springer sikringen. Dårlig hus. Okay, hvad skal vi nu? Jeg henter lige en glowstick. Jeg prøver lige at slukke lys dernede af. Jeg kommer lige med igen. Hvad fanden var det? Så du noget? Jeg hørte noget. Ja, hvis vi får den der glowstick op, så har vi lidt lys for noget. Helvede, jeg har glemt at slukke og tænde kameraet eller noget. Ja. Har du glemt det? Ja, jeg har glemt at tænde det. Åh, du går ikke. Men kan du ikke prøve at rende ned og tænde det, ikke? Jo, jeg går ned og tænder det. Vi har rigelig sanity, vi har 80, så... Så kommer jeg lige bagefter. Det er bare lige for at se, hvis åbnet er der, så. Ja. For vi har EMF, og vi har... freezing temperature. Skal jeg slukke lyset? Ja, prøv det. Jeg kommer op igen. Nej, der er ingen orbs. Okay, hvad skal vi så? Vi... Har vi den der soundbox der? Nej. Skal vi prøve at tale til den? Ja. Men jeg er bange for, at vi bliver nødt til at bruge dens navn. Jamen nu må vi lige se. Jeg kommer lige ned med bogen også, ikke? Så kan det være, at den skriver den. Ja. Hvad er det, der ligger her? Den der skal vi også have med, ikke? Jo. Var en eller anden lyd der. Har du smidt salt her? Ja. For at prøve at stoppe den. Nå, men den lever bare fodspor, ikke? Nej, det stopper den også. Kan du prøve at tage noget salt med? Nej, det kan jeg ikke. Det ligger alt sammen der. Nå, lad os prøve at komme ned så. Ja. Tog du lighteren med? Nej. Har du ikke plads? Jo. Ender den i så. Ja. Godt. Kan du ikke tænde noget lys her? Jo, så vi ikke går og bliver en søn. Bare her. Og så skal vi helst ikke tænde så meget mere. Vil du prøve at snakke til den, eller? What's your name? What is your name? Is there anyone here?
Show yourself. Skal jeg prøve at bruge hendes navn? Kan vi ikke tænde den der ting der? Hvad for en? Den der? Men er det ikke faktisk, hvis hun er her? Er det? Ja, det tror jeg. Du har ikke tændt den her nu. Nej. Skal jeg prøve at sige hendes navn? Ja, prøv det. Prøv at vende, skal jeg ikke lige tænde den? Jo. Gør klar til at tænde den. Okay, hvor her eller hvad? Men har du tændt den? Ej, ikke nu, jeg tør ikke. Hvad skal jeg trykke? Jeg ved ikke, om jeg tør. Du skal trykke F, når du skal tænde den. F, okay. Du skal samle den op. Du skal have den i dit inventory, og så holde den fremme, så tryk F. Okay. Okay. Jeg siger hendes navn. Ja, på det. Må jeg ikke godt stå lidt tæt op på dig? Nej, jeg gider ikke. Jeg er så fucking bange. Vent, der var nogen, der snakkede. Hvad er det? Prøv at spørge igen. Hello? Is there anyone here? Nothing detected. Is there anyone here? Hello? Nope. Jeg siger hendes navn. Jeg er så fucking bange, jeg tør ikke at sige hendes navn. Jeg lyser op, hvis stuen er ikke slukket. Nej. Okay. Det er bare meget mørkt. Okay. Okay, skal vi sige hendes navn? Ja, jeg har ikke lyst til det. Det er alt for hyggeligt at spille. Jeg tror aldrig, jeg har haft så svært ved at sige navn. Den er i gang derovre. Can you write in the book? Can you please write in the book? Jeg tror ikke, der er noget. Ingen ghostwriting. Skal jeg prøve at sige hendes navn? Jeg har virkelig ikke lyst. Det har jeg virkelig heller ikke, Kasper. Jeg er bare bange for, at jeg bare taber den her ved hænderne, når du siger det. Jamen, så prøv. Åh, synes nej. Ej, det er lige værd. Jeg slukker ikke. Det er ikke mig, der slukker. Jeg ved ikke om, jeg har ikke lyst til at sige det. Jeg har virkelig ikke lyst til at sige det, Kasper. Åh, oh, fuck, jeg blev bange for mig en skygge. Okay, prøv at sige det. Er det dig, der slukker? Nej, jeg har ikke slukket noget. Sæt dit blinker hele tiden. Okay, jeg siger det. 3, 2... Ja. Elizabeth Anderson. Jeg magter ikke. Oh, I'm so scared. What is that? Vi skaber! Erik, kom ud. Skal vi lige op? Jamen, jeg gemmer mig bare i døren. Jeg er også så bange for. Nope. Okay, jeg siger aldrig mere deres navn. Aldrig mere. Åh, nu kæft, mand. Kasper, jeg tror aldrig, at være så bange i mit liv.
Kæft mand, jeg kan bare mærke mit hjerte. Prøv at se min sanity, det er bare efter jeg sagde det navn. Aaaaaaah! Ja, det var ikke godt. Hold nu kæft. Jeg fik ikke et billede. Åh, mit hjerte, det hamrer bare. Jeg tror aldrig, mit hjerte der hamrer så meget fra min computerspil før. Af skræk. Af rædsel. Af ren rædsel. Skal vi lyset blinker der noget? What the fuck? Lyset tændte lige. Jamen, hvor er det klamt, ikke? Ja, skal vi skrive det? Hvad skal vi gætte? Det er en dæmon. Vi prøver at se, hvad der er. Det er fantom, eller... det der banshee der. Fantom eller banshee. Jeg prøver lige at kigge, hvad fantom er. Hørte du noget i spiritbox, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Hvor løb du egentlig hen? Bag saltet, eller hvad? Nej, jeg løb ned til hoveddøren. Men der var ikke noget efter dig, eller hvad? Nej, men jeg turde ikke rigtig at kigge. Jamen, jeg har optaget den her, ikke? Har du optaget den? Ja. Vi har jo ingen billede af det. Nej, jeg har optaget klippet. Hvordan? Med et program. Nå, men hvad skal vi gætte? Vi kan jo ikke rigtig se bogen der. Der var jo iskoldt, det gør. Der var koldt, ja. Og der var... Det må enten være en banshee, eller... Hvad hedder det? Eller... Phantom. Men jeg tror ikke, det giver mening, hvis det er en phantom. Hvad er det? Hvad er en phantom? Det er... A phantom is a ghost that can possess the living, most commonly summoned by a usual board. It also induces fear around it. Unique strength, looking at it. Nej, det må være banshee. Fordi her, der står der. Jamen, hvad er der ved den ellers? Phantom. Ghost orb, der var en ghost orb, vel? Ej, det er der ikke, nej. Ej, lyset. Så det må være banshee. Kæft, mand. Der er altså fuld knald i den skide, det skide spørgelse. Okay, vi tager banshee, så ikke? Vi tager banshee. Du kan prøve at drønne. Ja, har du valgt? Ja. Get us the fuck out of here! Det er så fucking klamt. Og det er ikke engang sådan, det bliver bedre med tiden, det bliver værre. Det bliver ikke mindre uhyggeligt. Det var en banshee! Nej, sikkert.